Welcome, welcome, party people! Welcome back to the house, Flipperino! Prøv lige at se vores smukke, smukke hus, mand. I har smidt rigtig mange gode kommentarer på den sidste video, som vi skal efterleve. Jeg skal simpelthen sige, fair play. Godt at høre, at I er med. I har indflydelse over serien. I ved fandme, hvad I vil have. I er nærmest nogle koner i et ægteskab, for I ved lige, hvad I vil have. Og I vil bare have den her radiator, den skal bare væk. Så det gør vi. Og så vil jeg også have den her radiator. Den skal også bare væk. Fordi det giver mere plads til alt muligt andet lækkert. Og så kunne I godt tænke jer, at der kom et tv op og hænge over pejsen. Og grunden til radiatorerne, de skulle væk, det er fordi, I har fortalt mig, at pejsen, den er jo selvfølgelig også en varmekilde. Lad os se her. Wow, det her, det bliver jo... Så det her, I foreslået. I har foreslået, at jeg smider varmekilderne, radiatorerne væk, fordi vi har pejsen. Og at vi hænger et tv over den, så man kan se det fra spisestolene. Så har vi jo egentlig lidt en stue. Vi har jo ikke plads til en sofa, men så kan man se tv fra spisestolene her. Og det ser ærligt talt ret godt ud. Virkelig gode idéer. Men jeg synes, den bedste idé, som I kommer med i kommentarerne, og skud ud til jer, det er den her, som vi skal have efterlevet nu. Det er virkelig en god idé. Vi skal bare have smadret nogle ting. Sådan det. Vi skal bare smadre os nogle ting. Sådan det. Det sviner lidt, men jeg elsker at bruge den her hammer. Prøv lige at like videoen, hvis I stadig er begejstret for den her serie. Jeg er i hvert fald begejstret for jer. Fordi I er satme gode til at komme med forslag. I har virkelig styr på det. Det må jeg sige. Og det har I, fordi at det er helt genialt. Det som I tænkte, i stedet for at jeg laver det her skæve hjørne, og det, jeg ved ikke, hvad fanden det ligner efterhånden. Så det I tænkte, som jeg synes var genialt, det er i stedet for, det er, at så gør man sådan her. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af det. I foreslog nemlig, at jeg gjorde sådan her. Ja. Hallo? Jeg fatter ingenting. I foreslog, at nu bygger vi den her væg op igen. Men det I foreslog, det var, at jeg gjorde sådan her. Hvilket jeg faktisk godt kan lide. I foreslog, at jeg byggede væggen ud i køkkenet. Fordi det tog ikke så meget plads. Man kan sagtens være her. Man kan sagtens være her. Det skærmer køkkenet en lille smule af, sådan at det er lidt mere for sig. Og så kan køleskabet være der. Det er virkelig nogen. Altså det er en kæmpe idé, I kommer med der. Jeg er så stolt af jer. Jamen jeg er så stolt af jer. Det er smukt jo. Det er smukt, drenge og piger. Så tak for det. Glimrende idéer. Så ved jeg bare ikke lige, hvad vi gør her. Vi kan bare lade den der væg være, eller... I hvert fald har lavet en væg her. Under alle omstændigheder, det bliver vi nødt til. Skal lave en her. Joinks. Ja, det kommer også bare til at være meget bedre nu. Altså det der hjørne, vi var ved at lave inde på badeværelset, hvor vi sådan tog et indhak i badeværelset, det så så dumt ud. Så jeg håber fandme, I vil like videoen, og så er vi bare klar på en ny omgang. Houseflipper. Jeg stammer alt muligt, fordi jeg bliver så begejstret. Væk med det her pis, mand. Jeg tænker, vi beholder radiatoren herinde egentlig i soveværelset, for der er jo ikke nogen varmekilde. Okay, så der er et lille hak her på grund af køkkenet, men ellers pretty good stuff. Lad os bare lige få skrubbet det her lidt rent. Vi er egentlig ikke helt færdige med stuen, men jeg tænker, vi kan godt lige gå i gang med at kigge lidt på det her. Halløj her. Det her brændte rum her. Og vi skal have malet også. Okay. Der er et eller andet her. Kan jeg se noget mo? Og så vil vi være der. Der står, der er noget mo lige her. Nå, nu er det væk. Så skal vi bare have malet. Det er så godt. Ja. Men det her, det synes jeg klart, at det er nogle vanvittige for. Prøv at se refleksionerne. The graphics. Nej, I'm just kidding. Men det er fedt det her. Plus at det der var rigtig godt ved det her, det var, at nu har jeg også plads til reolen, som vi snakkede om. Men nu kan der stå en reol her også, hvilket er kæmpestort. Kommer jeg til at male køleskabet? Nej. Der kan simpelthen være en reol her nu. Nu kan der stå en reol her for eksempel i hjørnet, hvilket er kæmpestort. Det kan vi godt lide. Så skal vi lige have det her også. Ja. Og så skal vi lige have taget den her side også. Sådan. Det er faktisk lidt irriterende, at den her dør, den er ikke sat ordentligt. Det er den altså ikke. Hvordan fanden får jeg flyttet den? Den står altså ikke helt ordentligt.
Det er altså ikke meget for. Så skulle man tage de der tiles, som jeg har lagt her. Måske hvis vi siger, hvis vi går herover og så siger vi hvis vi går herind, floor and ceiling, og så finder vi det der lidt lækre noget, som vi allerede har kørt her. Var det, nej, det var ikke det der, det var lidt lysere, var det ikke det? Det var rigtig flot i hvert fald. Og det er rigtig flot, og jeg er så tilfreds med gulvet. Jeg synes gulvet er rigtig lækkert. Det var helt hernede i bunden, så vidt jeg husker. Okay, det var det bare overhovedet ikke, så vidt jeg husker. Så var det sgu nok det, jeg kiggede på først herop, eller hvad? Det var nok... Er det det her, eller hvad? Det kunne du faktisk godt ligne. Sådan! Super! Ja, det kan jeg godt lide. Lad os lige lægge gulv inde på badeværelset. Det skal ikke være dem her. Det skal være lidt mere badeværelsesagtigt. Jeg tænker faktisk, dem her, de er helt perfekte. Det var godt, de lige var der. Hold da ferie, det er en ordentlig omgang der. Bum! Mega godt. Så skal vi lige have taget den række her. Smukt. Smukt. Hvad med væggene? Skal de bare males, eller skal vi have tiles på her, eller hvad er vi ude i inde på badeværelset? Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg er gået i gang med badeværelset, fordi vi er ikke helt færdige herude endnu. Jeg bliver bare så begejstret. Okay, så vi skal have en sådan en bookshelf, et eller andet. Det var de her reoler, vi snakkede om sidste gang, og dem kunne vi ikke have sidste gang. Vi har en reol der overfor, men nu kan vi altså også have en reol her, hvis vi har lyst. Altså, så går det ind. Og det er faktisk lige før, jeg har lyst til at sætte den op af den her væg, vi har lavet. Faktisk lige før, jeg har lyst til at sætte den op af den her i stedet for. Ja, det kan jeg godt lide. Vi skal helt sikkert have nogle planter, det har jeg også foreslået. Men det her, det er virkelig en god løsning, det her. Hov, vi skal da vist lige have malet her. Jeg synes virkelig, det er en god løsning, vi har valgt her. Der må jeg bare lige se, der kan I altså noget. Kæmpe skud ud til jer. There we go. Sat mig blevet fedt det hus her. Altså jeg har lyst til at bo i det hus her. Det er der vi er. Jeg har lyst til at bo i det hus her. Det er flot, mand. Altså skal I lige se, altså hvordan huset så ud inden. Nu har I lige set stuen, køkkenalrummet, ikke også? Hvad er det? Kan jeg ikke se mit hus? Prøv at se. Det her, det var der hvor man kom ind. Det her, det var stuen. Det er stuen, det her. Som jeg har lavet til køkkenalrum. Wow. Og sådan her ser det ud nu. Slap af, det er fedt. Okay. Vi skal have nogle dekorationer indendørs nu. Og det tænker jeg, vi gør i form af... Vi kan godt køre nogle skulpturer, måske. Men jeg tænker egentlig mere sådan nogle potteplanter og sådan noget. Noget som det her, tænker jeg egentlig mere. Bare lige for at give det et liv. Noget i den der dur der. Ikke? Hvad kunne man ellers smække op i nogen der? Der behøver selvfølgelig ikke være noget. Okay, der er også malerier her. Det ser fandme freaky ud, det her. Et tæppe? Det kunne man også godt. Hvad er der ellers? En greyhound-skulptur. Jeg ser ikke så meget på det der. Et spejl kunne jeg faktisk godt se... give mening. Ja, og så lige præcis, så har vi den ramme der, der passer. Ej, okay, det giver ikke mening at hænge et spejl herude. Ej, hvordan kunne jeg se, det nogensinde skulle give mening ude i køkken. Vægdekorationer. Og de er faktisk meget cool, dem her. Kunne man sådan, ja, lige præcis sådan noget her. Det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Passer super godt ind med køkkenet. Jeg tror faktisk, vi fjerner den helt herhen, fordi den det ligesom fungerer her over det her. Ja. Der er ikke nogen oven. Det må man lige leve med. Okay. Dope. Er der andet, vi har lyst til at lige fyre op? Jeg tror det ikke. Vi skal faktisk have nogle lamper. Vi skal have et eller andet lampeværk. Den her i de lidt lysere farver kunne jeg godt bruge. Tænker jeg. Jeg tænker, at vi skal have en lige over spisebordet her. Det var absolut ikke lige over. Og så skal vi have en i køkkenet. Den skal lidt længere ind, ikke? Jo. Så hvis vi sætter den her. Ish. Ja. Passer den ikke meget godt ind i rummet? Jo. Det gør den. Ja. Mega fedt. Okay.
Altså, vi er ikke langt fra, at stuen den er færdig, vil jeg faktisk bare lige sige. Vi er ikke langt fra, mine damer og herrer. Vi er ikke langt fra. En bordlampe. Åh, oh, den er super fed, den her. Ej, okay, den er mega fed, den her. Og så 2.000. Vi bruger godt nok også bare penge ud af røven lige nu. Den er fed, mand. Ja, tak. Altså, man skulle da være en diva, hvis ikke man ville bo her. Hvad sker der her? Hvorfor er jeg ved at pille lortet fra hinanden nu? Hvad sker der her? Hallo? Jeg ved ikke, om den her kameravinkel er sådan lidt sketch. Jeg kan ikke gøre noget her. Jeg kan ingenting gøre her. Hallo? Hvad er det lige præcis, der sker her? Jeg kan ingenting. Det er bugget. Det er shit. Det er pis. Det skal sælges. Det skal sælges! Kan jeg ikke. Det er simpelthen... Jeg kan ikke gøre noget her. Jeg kan ikke ramme, hvad fanden det er, der skal rammes. Måske er det på grund af møblet. Kan vi prøve at fjerne møblet? Okay. Fat noget nu. Cool. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det er, der sker her. Er det så bare, fordi jeg laver en ny... Nå, der var slet ikke lavet strøm her, eller hvad? Okay, sygt nok. Nu er der strøm i hvert fald. Det var nok, fordi det var i stykker før, eller hvad? Det var i hvert fald ikke samlet. Og nu er det også helt pænt igen. Det er lige en ny stikkontakt der. Vi burde faktisk lige lave alle stikkontakterne. Vi fik lige et skill point i handyman. 20% faster plastering her. Lad os bare lige tage det her. Så det man gør, det er egentlig bare lige, at man skiller den gamle stikkontakt af, så sætter en ny en på, fordi den her, den er jo total brandfare, fordi at alt bare er lort. Så lad os bare lige få lavet nye stikkontakter i huset. Det er sådan noget lidt semi-kedeligt arbejde, som bare skal laves. Altså, det bliver vi simpelthen nødt til. Og tænk, det var det her, der skulle trække ned, at folk de kommer ind. Ej, et fedt hus. Nå, okay, der er bare en stor brandfare med stikkontakterne. Det tror jeg lige, at jeg siger nej tak til. Det skal vi jo absolut ikke bede om. Den er fin nok, den stikkontakt der. Ja. Fedt, mand. Vi skal også lade den her på plads igen. Tænker bare, den skal ind i hjørnet. Altså, det blev så godt. Skulle man lige et eller andet sidste, vi skal have på... måske... Jeg ved fandme ikke, hvad det skal være. Document shelf. Et eller andet med noget hængende pis. Dartboard. Det tænker jeg måske lige... hvad er vi ude i? Classic bookset. Kan vi have det? Kan vi have det herinde? Det kan vi da. Og I se, som vi decorizer og... Altså, vi gør det bare så lækkert. Snowboard. Det er måske lige hissigt nok, at vi skal have et snowboard. Last round chessboard. Det skal jeg fandme bede om. Kan det stå her? Ej, det kan ikke stå på de her. Det er det for stort til. Men! Der kan stå... Ej, problemet, hvis vi skulle da lige... det skal være, som man rent faktisk skal spille mod hinanden. Så er lige et skakspil der. Ja, ja. What the fuck? Er det sådan et... what? Er det sådan noget hologramskak? Okay, sindssygt nok. Okay, vi skal lige have et eller andet at stille inde på de her ting her. Jeg tænker bare lige sådan... Okay, den er kæmpestor, den kurv der. Det var ikke meningen, at den skulle være så stor. Den skal vi ikke... Jeg troede, det var sådan en, man kunne stille på reolen. Vi skal have et eller andet. En gammel gramofon. Kan den være der? Kan den være der? Vi skal have et eller andet, der kan være på reolen, som bare ser lækkert og dejligt ud, og som folk... Og træningsudstyr. Vi kunne lave et træningsrum. Ej, hvor sindssygt. Den her, den elsker kogekonerne. Den skal vi bede om. Og den skal stå lige her. Den elsker de. De ser den, og så tænker de, kæft, det er fedt, mand. Okay, det kan ikke blive bedre nu. Stuen, den er perfect. Stuen, den er så lækker lavet, at man ikke fatter det. Det her hus, det bliver solgt for 1 milliard. Og det er lavt sat. Okay, vi skal have gang i noget herude. Jeg tænker egentlig, i stedet for at male herude, så kører vi vi kører tiles herude. Vi kører tiles, vi skal have smidt på væggen. Og hvad vil vi gerne have på? Vi skal have walls. Det er så faktisk
Det her det tapet, det ser faktisk også meget cool ud. Altså, fyrer vi noget tapet, eller hvad gør vi her? Okay. Hvordan fungerer det lige med... Hvordan? Okay, sådan der. Ja, okay. Jeg kan så kun lægge en af dem her gang, men det går så også pænt hurtigt. Okay, det ser faktisk fedt nok ud. Jeg kan godt lide det. Nå, det var simpelthen det. Vi skal have mange flere. Vi skal have... I hvert fald sådan noget, der tænker jeg faktisk. Jeg synes, det er fedt der. Jeg kan godt lide det. Lige smidt noget på her. Smidt noget på der. Down. Så skal vi have nogle flere. Og så på der og der. Ja, det kan noget. Kan noget flere. På der. Det her badeværelse, det bliver også bonkers. Eller prøv lige at det er ikke et badeværelse. Er det et badeværelse, det her? Nej, det er soveværelse. Hvorfor er det, jeg vil lave det til et badeværelse? Nå, who cares? Jeg kan da selv bestemme, hvor rummet skal være. Men det her, det er sgu da soveværelset, fordi badeværelser har vi allerede herude. Ja! Yeah. Nå, whatever, vi må jo selv bestemme. Det her, det har jeg altså udset mig til at være et badeværelse. Og det er stort nok til, at vi kan faktisk, vi kan måske have opvaskemaskine og sådan noget herude. Eller opvaskemaskine, tørretumbler og vaskemaskine. Det er det stort nok til. Vi får godt nok brugt nogle penge på det her, mand. Er du sindssyg? Okay. Det bliver så lækkert, det her. Hui! Man kan aldrig se, at man kommer aldrig til at kunne se, at der har været brand i det hus her. Indtil videre beholder vi lige de der radiator ting der. Fordi det kan jo være, jeg tror vi skal have en radiator op herinde. Ja, yeah! Kæft, det bliver godt det her, mand. Okay, så er vi sgu ved at være der. Passer det simpelthen lige med pengene? Ej, det gør det ikke helt. Vi mangler faktisk lige lidt her. Hvis lige har købt en til, så er den der. Åh, du skal ikke smadre dem, tak. Det ville være fedt, hvis du lige ville være med det. Okay, der. Og så er vi sgu ved at være der. We are done, I think. Er vi ikke det? Fedt, mand. Spa. Mega cool. Okay. Vi skal i hvert fald lige have solgt den der lampe der. Så jeg tænker, det her det er badeværelset. Ja. Det er det 100% badeværelset. Lad os lige fik det hele. Hvad var fik det? Gennem fik det hele. Lad os lige fikse det hele. Jeg tænker, at det her det er, sådan, det er lidt kedeligt arbejde, men det skal bare gøres, altså for at gøre vores købere tilfreds. Jeg tror faktisk, vi når os selv, hvor langt har jeg optaget? 18 minutter. Kan vi nu at gøre haven færdig på en halv times tid? Jeg har også lovet jer, at vi skal bruge lang tid på husene den her gang. Det skal ikke bare være sådan noget hurtigt videre. Altså, vi skal virkelig have profit. Så jeg tror faktisk ikke, vi når at sælge det hus her i dag. Det tror jeg først, vi gør i næste video. Og det beklager jeg, hvis der er nogen, der bare sidder og venter på, at vi skal sælge, og hvor meget jeg tjener og sådan noget. Men jeg har simpelthen... Jeg kunne mærke, at sådan de fleste af jer, I havde virkelig den der trang til, at der skulle gøres noget... Altså, vi skulle virkelig gøre noget ud af... jeg kom lige i tanke om, at jeg skulle til tandlægen, og jeg fik hele nederen på. Vi skulle gøre noget ud af husene. Så det gør vi altså. Nå. Så det her, det er et badeværelse. Der går nok mange vinduer ind i det badeværelse her, vil jeg bare lige sige. Altså man kan simpelthen bare lige glo lige ind på folk, der sidder og skider. Måske også lidt nederen. Så det vi gør nu, det er, at vi skal have noget badeværelseshalløj. Hvor finder vi det hen? Bathroom. Okay. Den ser vanvittigt ud, den her brugskabine her. Hvad skal vi bede om? Og faktisk bare den er lige her, når vi kommer ind, måske. Kæmpe bruser her. Den kan vi ikke sætte her. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke kan sætte den, men det har vi bare ikke lov til.
Er det fordi vi skal have noget jeg tror måske det er fordi vi skal have noget ophæng til væggen eller hvad? You need to find an appropriate place to install it. Ja, og vi har ikke lavet nogen vi har ikke lavet noget fikstur til vand og sådan noget. Så lad os lige se. Vi skal lige have lavet et eller andet til vand. Hvordan fanden gør vi det? What? Den ser sindssygt ud, den her mand. Hvad er den største bruser der? Det ligner sådan en rumkapsel. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan fanden vi laver det der vand. Vi skal lave det der udløb. Lad os se her. Hvordan får vi lavet det til vand? Vi skal have lavet sådan noget water. Vi skal lave. Hedder det ikke bare fixture måske? Hvad fanden hedder det, når man når man plant structure, hvis man skal installations måske? Det er så L. Her. Shower plumbing system. Ja. Jeg tænker faktisk bare, at vi smider bruseren ind her. Så hvis vi på et eller andet. Eller skal vi smide det ind i hjørnet her? Okay. Så nu kan vi få en bruser. Og jeg synes bare, den første vi kiggede på her var rigtig fed. Og den kan vi så installere her nu, fordi vi har gjort plads til det. Lad os få den assemblet. Nu har vi gjort klar til vandet og det hele. Smukt. And here we go. Boom. Nu har vi en bruser. Vi kan bare stå herinde og så sidde fast i bruseren. Okay, den er nærmest gennemsigtig, bruseren. Er der lys i den? Ej, hvor cool. Den er virkelig fed. Dope. Okay, så skal vi have. Jeg tror altså altid ikke, at der kommer nogen radiator her. Vi skal nemlig have. Der er simpelthen en stikkontakt inde i bruseren. Det ved jeg bare ikke lige, hvor smart det er. What? Jeg har en stikkontakt inde i bruseren. Okay. Det er ikke så godt. Så skal vi have et et toilet. Vi skal have et toilet. Der er urinal, det er et urinal, men det skal vi jo ikke have. Vi skal have et toilet. Så er der her. De er faktisk mega dyre at købe, de her ting. Jeg burde bare have lavet det ind i det andet rum, hvor der var gjort klar til det. Det havde været så meget billigere for mig. Det havde været 10 gange billigere for mig at bare lave det ind i det andet rum, hvor der var gjort klar til det. Det er lidt nederen. Lad os prøve at se, hvad vi kan få af toiletter. Bare sådan et standard vidtet her. Tænker jeg. Så skal det bare stå her. Ja. I med dig, din skidetønde, så man kan komme ud og bare tømme ryggen. Hvilken dag er din dolmio-dag? Der skal bare noget kødsovs i spanden. Nu kan man. Okay, døren den åbner godt nok ind i toilettet nu. Men så, nu kan man kun bruge den der dør. Fuck. Okay, meget bad. Så skal vi have en vi skal simpelthen have hvidevarer nu. Hvidevarer. Vi skal have hvidevarer. Der. Washing machine. Stuck in the washing machine. Det kræver dog, at vi har noget fikstur til det. Så vi skal have nogle installations, og det skal være til washing machine. Lad os se, om vi kan finde det. Hvad skal vi bruge til en washing machine? Washer plumbing system. Det skal vi bare lige bede om at have lige ved siden af toilettet her. Yes, sir. Det bliver, for så har vi også hvidevarer. Det er så godt. Det er så godt. Det skulle vi gerne have lavet klar til her, ikke? Nej. Jeg tror for mig, jeg har sat dem for langt hen, eller hvad? Jeg tror, jeg skulle have sat dem. Motherfucker, mand. Motherfucker. Det var simpelthen Jeg tror, de var for tæt på toilettet. Sådan noget pis, mand. De var for tæt på toilettet. Jeg kunne i hvert fald ikke få det til at give mening. Lad os lige sætte det her. Og så prøve igen. Stuck in the washing machine.
Hvorfor må jeg ikke det her? Det fatter jeg simpelthen ikke. Kan du fortælle mig, hvorfor jeg ikke må det her? Det er fandme mærkeligt. Hvorfor må jeg ikke det her? Det synes jeg ærligt talt er meget mærkeligt. Jeg har gjort et eller andet fejl her, eller hvad? Lad os lige prøve igen her. Installations. Der er washer, sink. Det er 100% det. Det er 100% det. Er det fordi, at vi skal, at man skal tilkøbe feed, og så kan sidde fast i den, eller hvad? Jeg forstår ikke lige, hvad fanden det er, der sker her. Nå! Åh, for helvede, det hader jeg det her. Det er så nederen. Det synes jeg virkelig er en nederen ting, at... Altså, det virker så ligegyldigt, at... Jamen, du må ikke købe den, før du lige har skruet det der af væggen. Det er sådan lidt... Kan jeg ikke bare gøre det bagefter, eller hvad? Og jeg kan godt huske, det var faktisk samme fejl, jeg gjorde sidste gang, hvor jeg slet... Jeg fattede ikke, hvad fanden det var, jeg gjorde forkert. Men det er så den der, man lige skal skrue af væggen, før man kan få lov til at smide det ind. Okay. Så skal vi have installeret til vand. Og vi skal smide den ind i væggen. Ja. Jeg kan ikke se, hvad der foregår her. Hallo? Okay. Bum, bum, bum. Screw. You wanna screw? Ja tak, vi skal have noget vand, vi skal have noget afløb, og så kører det bare. Ja boy. Bum, spildevand må det være næsten, ikke? Og så er vi der. Fedt, man kan ikke åbne den desværre, så vi kan teste, om man kan sidde fast i den. Men det må vi ligesom tage Fies ord for, det kan man. Hvad med en dryer? Den behøver jo ikke vandudløb. Den tørrer bare. Jeg tror faktisk, eller gør den? Jeg faktisk ikke huske, om tørtumbler nu om dagen, de kræver udløb. Sådan der. Det er eddermame nice der. Ja. Så skal vi lige have noget sink og noget herover. Jeg tænker, vi skal have en stor en faktisk, som man siger. Okay, slap af det, så sindssygt det der. Vi skal have noget med noget gang i. Hvad med det her lækkerier her? Er det stort nok? Ej, der er det fandme godt nok ikke. Der er der kræfter, der er ikke stort nok. Vi skal have en kæmpe vask. Jeg sænker bare nogle penge i det hus her. Det kan jeg lige skal sige. Den der. Se, nu begynder vi at snakke. Sådan noget her. Noget bad boy noget her. Det er faktisk heller ikke stort nok. Jeg vil have det større. Det kan jeg lige skal sige. Jeg vil have dem store. Hold da kæft, det er så sindssygt det her. Det ser dyrt ud det her. Men også fedt. En hængende vask. Den ser cool ud, mand. Der skal så laves udtag til den. Det er derfor, jeg ikke kan, ikke også? Jo. Den synes jeg faktisk er meget cool. Hængende vask. Hvis ikke der lige er noget større og federe end det, så tager vi den. Og vi tager den. Den synes jeg er cool. Den kan et eller andet. Så skal vi bare lige have lavet installation til den. Vi skal have en sink installation. Hvor er det henne? Sink. Sink plumbing system. You need to plumb the shit out of this. Så skal vi bare lige huske den her gang og screw the shit ud af den. Så skriver vi just hanging out her. Just hanging. Nå, okay, det skulle vi aldrig have skrevet. Der var rimelig mange ting. Der var den. Den er faktisk billig. Altså selvom jeg synes den ser ret fancy ud. Men den er billig. Jeg synes ellers, den ser mega sej ud. Jeg står, den er billig. Billig. Okay, så har vi fået sat det fast. Vi skal lige lave noget rørføring her, så vandet kan komme ind. Og i og på, og ja. Sådan der. Og there we go. Kold og varm vand. Vi skal lige have bordpladen på. There we go. Så kan man bare stå her og vaske fingre på sindssygt. Vi skal lige have et enormt spejl her. Bare så man kan se sig selv skide, det er vigtigt. Her vi går. Hold da færd, vi kan få noget enormt noget her. Kan det large, det skal jeg bede om. Åh, det er fedt, mand. Så er der lys i. Det er fedt.
apropos lys, vi har faktisk ikke nogen lampe til til badeværelset endnu. Ja, hvad er vi ude i til den? Jeg overvejede faktisk, at man kunne også bare køre altså en masse væglamper. Det kunne også et eller andet. Og den der vil faktisk passe rigtig godt til spejlet. Umiddelbart. Den kan vi godt nok ikke lige tænde. Men sådan er det. Den passer godt til spejlet i hvert fald. Alrighty. Det er fedt, mand. Er vi done her, eller hvad? Der er nok meget plads herinde. Altså, vi kunne også have alt muligt her. Måske vi faktisk skal have nogle... lad os se. Hvis, for eksempel, hvis vi går ud på badeværelset. Vi kunne jo godt bo... vi kunne fandme da have et hot tub. Kunne vi ikke det? Er det ikke lige før, der kan være et herinde i hjørnet? Jo, det er det fandme. Det kan der faktisk godt. Faktisk har sat det herinde i hjørnet. Kan det være herinde? Hvis man tager den anden side, hvis man tager left side her. Det er fandme tæt på, der kunne have været et. Hvis vi så havde et afløb, ikke? Det var lige før, hvis vi havde lavet vasken herhenne, og så havde lavet hottoppet her, det havde været sindssygt. Der er faktisk plads til... Men... Det her, det er jo sådan lidt mere aflangt i det. Det vil man jo kunne stille her, uden problemer. Lige pas på, at man kan åbne døren. Det gør vi. Vi skal bare lige have installationen til det, som er bare afløb igen, går ud fra. Det er bare... Nej, det skal ikke være toilet, det skal være... hvad skal det være? Shower? Nej, hvad fanden... Hvad skal man lave til det? Er det til... Hvad... Det er jo ikke... Bathtub! Perfect. Hvad skal der her? Vi skal lige vente derom, ikke? Sådan der, ja. Ja. Og så tager vi bathtub. Det er også flot, det der. Det koster 8.000. Altså, jeg er ved at fuldstændig ruinere mig selv her. Og så kan det selvfølgelig ikke installeres der. Nej, det er klart. Det er klart. Hov, vi skal egentlig lige have unscrewet dem her. Prøv at tænke, jeg havde glemt det igen, så havde jeg bare stået og ikke fattet noget. Godt, okay. Lad os lige prøve igen. Kan det være her? Nej, du kan ikke åbne døren, så. Det duer ikke. Vi skal have et mindre et. Det bliver lidt for voldsomt. Jeg tror egentlig bare, vi tager det her. Det koster også lige 8.000. Ej, okay, det er alt for stort. Det er alt for stort. Vi kan godt have et, men det skal være mindre. Det skal simpelthen være... Hvad med bare sådan et old school lidt her? Okay, det er da kæmpestort, mand. Vi kan godt have det der. Men igen, døren til... Shit, mand. Det duer ikke. Det duer ikke. Vi har ikke, ja, der bliver ikke plads. Det bliver for. Nej, men jeg kan ikke lide det. Det bliver for trængt. Trængt. Hvad hedder det? Sådan noget helt klauset. Det duer ikke. Vi skal have noget dekorationsværk, og så skal vi have nogle planter, som vi bare giver den gas med nu. Det må være det, der er tilbage at gøre her. Så jeg har gjort det lidt lækkert, lidt hjemligt. Der er godt nok meget plads herude, må man sige. Så skal vi måske lige have sat et eller andet halløj her. Det gør meget grå farver. Hvorfor kan jeg egentlig ikke have det her? Så ellers det ser rimeligt ud. Det burde da nok kunne stå der. Det ser da pisse godt ud. Nej. Shit, man. Okay, det er fedt. Wow. Det er så fedt.
hus her, det er altså ved at være bonkers. Altså, jeg har lyst til at bo her selv. Jeg har bare lyst til at sige, nope, jeg sælger aldrig det her. Jeg beholder det bare. Det er så lidt tragisk, at det her, det skal være vores soveværelse, fordi det er jo blevet... Det er blevet simpelthen for lille. Og vi får faktisk gode penge for at sælge de her ting stadigvæk. De her... For eksempel får vi 4.000 for at sælge det der, de der afløb og sådan noget. Så det er altså noget. Lad os lige få lavet den her, så det ikke er en brandfare. Det er så lidt ærgerligt, at det her det bliver et meget lille soveværelse. Rummene de ville have været bedre fordelt, hvis vi havde gjort det andet til soveværelse. Men nu har vi prøvet at fokusere på et badeværelse, som var rigtig stort og lækkert og planter og sådan noget. Og så kan man sige, herinde der sover vi bare. Det er ikke sådan et opholdsrum, altså hvor der er kæmpe fjernsyn og sådan noget i soveværelset og læsehylder eller hvad sådan nogle bogreoler og sådan noget. Det er bare udelukkende at sove, vi bruger et soveværelse til. Det bliver ikke et opbevar eller sådan et opholdsrum, hvor man skal være i ellers. Men der er selvfølgelig også allerede lavet klinker her. Altså det er sådan lidt, det er virkelig kaut det jeg har gjort her. Der er jo allerede lavet klinker her også, som er sådan lidt åndssvagt op. Det er lidt dumt det jeg har lavet her. Det er 100 milliarder enige. Jeg tænker... vi skal have noget maling. Hallo? Lad os lige se her. Vi skal have walls. Så skal vi have paint. Og så tager vi sådan en her. Fordi at jeg er lidt en tøs. Men det er jeg bare. Altså, det skal man bare acceptere. Sådan det. Og så siger vi brrr. Og så er der ingen der nogensinde opdager at der har været klinker herude. Mest fordi vi bare maler over dem. Ja. Yeah. Juicy. Juicy. Ja, yeah, baby. Sådan der. Kør bare. Hader at male vinduer. Det er så pisskavt, mand. Okay. Og den anden side. Mere maling. Hvad synes I ellers, vi skal have lavet ved huset? Ved I, hvad jeg faktisk synes? Ved I, jeg synes, det er en god idé, som I burde gøre? Her, hvor vi lige får et skill point mere, så vi kan... Vi opgraderer, så vi ikke spilder maling, hvad vi kommer til at male det samme sted. Jeg synes, I skal skrive en kommentar lige nu, hvis I stadigvæk ser videoen. Det er jo ikke sikkert, det kan være, at de fleste har klikket ud allerede. Det er jo en lang video. Men jeg synes, at I skulle kommentere, hvad skal jeg gøre ved den have der? Fordi vi kommer der til lige om lidt. Lige om lidt, der kommer vi til haven, og der skal ske noget med den have. Det skal være et mesterværk den her gang. Haven plejer at være vores weak point. Not this time. Haven skal virkelig spille max den her gang. Så det er der vi ligesom er. Haven den skal bare spille en milliard den her gang. Hvad sker der her? Hvorfor kan jeg ikke bruge musen? My left hand is occupied. Ja. Okay, men kan vi så fjerne den der tablet, tak? Okay, sådan der. Så skal vi lige have noget gulv. Og jeg er rigtig begyndt at kunne finde rundt i menuen her. Jeg tænker bare, det skal være sådan et eller andet træværk her. Det behøver ikke være det samme som derude i stuen. Kan der overhovedet være en seng herinde? Altså, er jeg virkelig ved at bygge mig selv ind i et hjørne her? Kan der overhovedet være en seng herinde? Jeg er lidt spændt her. Der kan i hvert fald ikke være den der. King size. Altså, der skal jo faktisk være en dobbeltseng. Der skal jo faktisk være en dobbeltseng, fordi det er jo et par, vi sælger det her hus til. Vi sælger jo legit det her hus til et par. Og vi kører det lyse, som vi altid har gjort. Wow. Holy shit, det fylder meget, mand. Åh, det bliver et problem, det her. Det bliver et problem det her. Det bliver vask. Prøv lige at se hvor lille det rum her er. Åh, det bliver et problem det her. Altså så bliver jeg nødt til at sove inde i hinanden. Jeg mener ved siden af, oven på hinanden. Jeg ved hvad jeg mener. Kan man ikke placere to single beds her så? Shit, det kan jeg ikke. Fuck. Det kan jeg ikke. I can't.
Wow. This is some bullshit, boys. This is some bullshit. Time to bring out the big guns. Here we go. I don't care. Okay, jeg må ikke smadre det der. Got it. Det er så fordi, det er en ydervæg, så må jeg ikke smadre den. Okay. Jeg har bare lyst til at bygge til. Eller så skulle man... Altså gøre... Jeg synes jo også, toilettet er lidt stort. Jeg kunne sagtens lige have flyttet den væg herhen, og så har det stadigvæk været et fedt rum. Ja, men nu har jeg byttet rundt på dem. Altså, så skal jeg sælge det med en single seng. Det duer jo bare ikke. Det kan jeg ikke. Jeg vil ikke sælge det til et par... Den kan ikke engang vende den vej der. Og hvis jeg sætter den her, så kan der ikke være en... What? Nu kan der godt. Nu kan der godt. Okay, kæmpe. Ja, okay. Ja, der skal i hvert fald stå i opslaget, at det er et lidt trængt soveværelse. Vi advarer, det er et lidt trængt soveværelse. Bare helt op ad vejen. Den skal lige lidt længere ind. Sådan der. Ja. Jeg skal virkelig stå i opslaget. Det er en lille smule trængt værelse. Jeg kan ikke engang komme ud herfra. Wow, jeg kan ikke komme ud herfra. Jeg kan ikke komme ud herfra, fordi jeg er oven på sengene, og det gør, at jeg støder imod. Nej! Nej, hvor sindssygt. Jeg kan ikke komme ud herfra. Okay. Wow. That is a little bit embarrassing. Okay. Det er pinligt. Det er pinligt. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg skammer mig. Lad være med at gøre noget af mig. Jeg skammer mig nok i forvejen. Så tager vi lige den her. Det er bare lige sådan en stille og rolig væglampe. Dem er der to af. Jeg er faktisk bedre lige den her. Den her, hvor de sådan lige er ved hovederne, ikke? Så man lige kan sidde og læse lidt, for eksempel. Det rum der, det skal vi ikke kigge mere på. Super! Det var det hus. Nå, så er der udgang her til terrasse. Det var godt, vi lige blev færdige med at kigge på det hus. Det var vi i hvert fald stolte af. Det var virkelig skrald, det der. Åh, ja. Men igen, vi har et rum mere i det mindste. Det havde vi ikke i vores sidste hus. I vores sidste hus, der havde vi slet ikke et soveværelse. Man kunne slet ikke sove i vores sidste hus. Jo, der skulle man gøre det på sofaen. Det kan man i det mindste nu. Og der er to senge. Man bliver også nødt til lige at have ja-hatten på. Men jeg håber i hvert fald, at I har smidt nogle kommentarer med haven. Hvad skal vi gøre med den have her? Hvad skal vi gøre med den have her? Det der blå, det der lyser op blåt der, er det fordi det er terrasse, eller hvad er det? Nej, det er fliser, der lyser op der, der er blå. Okay. Hvad skal vi gøre med den have her? Jeg tænker, vi skal selvfølgelig have huset meldt til en havekonkurrence igen. Men i stedet for bare at få husets værdi til at stige med 5%, så skal vi have den til at stige med en 10-15%. Vi skal virkelig have en banger have. Jeg tænker selv japansk. De sidste par gange, der har vi gået efter at få vurderet vores have ud fra den simple kategori, med at den skal være nem at vedligeholde, ikke så mange planter og så bare en grill og noget. Den her gang tænker jeg, at det skal være en vanvittig have, som er svær at vedligeholde med sygt mange blomster. Så japansk have. Mange farver og orkideer og alt det der. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg har fået en plæneklipper. Det går noget hurtigere. Jeg er virkelig glad for at få en plæneklipper. Der går nok noget af det, vi bliver nødt til at tage med kantklipperen, tror jeg, men whatever. Åh, jeg hader, når jeg støder på hækken her. Ja, og det er nok derfor, man har en kantklipper i spillet også. Det er for lige at kunne tage de der kanter lidt nemmere. Ej, prøv lige at se, hvor grimt det er. Der er græs derude ved hækken. Det må vi lige tage med en kantklipper lidt senere. Og så er der en pæl der, super. Stop. Okay. Men det bliver så godt det her. Jeg tænker vi skal have swimmingpool. Jeg tænker vi skal have en terrasse selvfølgelig. Vi skal have grill. Jeg tænker faktisk også vi skal have en dam. Måske en trampolin eller sådan et eller andet, hvis vi kan have det. Og så alligevel, det er ikke en børnefamilie. Vi sælger til et par. Det er et par der skal bo her. Det er ikke en børnefamilie. Det er et par. Og jeg tror ikke trampolin passer igen der i det tema. Så det er der faktisk ikke nogen grund til. Så bliver der sgu lige en time barberet her. Jeg kan lige... Okay. Det går bare hurtigt med en græslemaskine. Det er godt, vi fik låst op for den. Kan jeg egentlig male stakittet også? Det ville være sygt nok.
Er det naboens planter, jeg kan se, der stikker igennem stakittet? Ej, hvor sindssygt. Jeg kan også se, at man kunne gå ind på et map, så man kan se byen. Jeg ved, om jeg sådan rent faktisk kunne købe min nabos grund, og så bare slå husene sammen. Og sådan... Ej, det er vist ikke helt lovligt. Ej, det er dejligt, at vi har fået en græsslåmaskine. Det går så meget hurtigere. Så er vi sgu næsten allerede færdige med haven. Wow, det her det plejer jeg seriøst at bruge et kvarter på af videoen eller sådan noget, og slå græs. Den her gang, nope. Nope. Okay, den her video, den er, jeg lader den rulle en times tid, som vi plejer. Men jeg når lige nøjagtigt ikke at sælge huset. Det gør vi næste gang, fordi haven, den kommer vi til at bruge mere tid på, end vi plejer. Og det er derfor, jeg også har brug for jeres kommentarer på den her video. Det er for ligesom at starte næste video med, hvad vil I gerne se i haven? Fordi at haven skal, den skal ikke bare lige fyres af på et kvarter haven, og så sælger vi huset. Der skal være noget kærlighed. Og så skal jeg faktisk også ud og tjene nogle penge igen, fordi jeg har brugt så mange penge på huset, at nu er vi nede på 269.000, og vi kommer nok ned på 250.000 eller sådan noget, i hvert fald når vi er færdige med haven. Og så har jeg ikke råd til at købe et nyt hus, så vi skal også have grindet lidt. Vi skal ud og tjene nogle penge igen. Så det bliver også spændende. Wop. Så nu har jeg jo sådan set gjort haven klar til alle jeres forslag, så det kan godt være, at vi bare skulle droppe og overhovedet starte på haven, og så bare dedikere næste video 100% til haven. Det kunne vi godt. Skal vi gøre det, bare dedikere hele næste video til haven? Jeg tager lige kanten her. Sikker på, at vi har det hele med her. Yeah, boy. Så er det vist det. Let's go. Så for søren. Så løber han altså imens han kantklipper her. Så går det hurtigt. Langs hegnet. Det var svært at gå her med plæneklipperen. Smadrer vi lige alt det. Så vi får en fin kant. Og så er det det. Hvad er det for et goggejørn der lige er herinde? Okay. Hvad sker der her? Så er haven klar, til vi kan indtage den. Det her hus, det er blevet så sindssygt. Det her, det bliver klart mit bedste hus. Men det er også sådan, det skal være. Det skal blive bedre og bedre for hver gang. Jeg håber bare, at køberne, de sætter lige så meget pris på det her hus, som jeg gør. Fordi shit, hvor er det fedt. Shit, hvor er det fedt. Så kan man lige sidde og se på, at folk skider herinde. Det er lækkert. Soveværelse. Soveværelse, det er jeg ikke stolt af. Vi skal i hvert fald have en ny dør her. Jeg vil egentlig stadigvæk gerne have døren til terrassen, der er også gjort klar til terrasser her, så det vil jeg egentlig stadigvæk gerne have. Måske det faktisk skal være en terrassedør som i glas. Det kunne jeg godt se faktisk var pænere. Altså den var jo virkelig smadret den dør der, så den skulle vi have væk under alle omstændigheder. Hvad er det her for noget lækkert? Det går nok en dør, ikke også? Det går nok en dør, ikke også? Jo. Det her, det er jo så lækkert. Det der, det er så meget bedre. Det er så meget bedre, det der. Det er helt vildt, mand. Det her, det er sådan en rigtig terrassedør. Kæft, det er fedt, mand. Det er virkelig fedt. Ja. Ej, det er fedt. Kæft, jeg er godt nok grebet af det her House Flipper-spil. Det er godt nok. Jeg synes, det er så fedt. Så fedt. Cool. Jamen, hvad kan man egentlig dekorere? Kan man dekorere huset med noget udenfor egentlig? Hvis man siger, nej, det tror jeg ikke rigtigt, man kan. Dekorationer udenfor, man kan have noget dam og noget. Water wall, en vandvæg, okay. Vi kan virkelig lave den her have sindssyg. Vi kan virkelig lave den sindssyg. Garden gnome. Okay. Vi kan virkelig lave den sindssyg. Jeg tænker recreation. Jamen det er også fint nok det her. Men jeg tænker ikke det er til en børnefamilie. Jeg tænker det er til det er to voksne mennesker der køber det her. En pizzaovn udenfor. Sindssygt. En karusel. Kæft man kan få mange sindssyge ting, man.
Og der er så hegn og pavillon. Nå, et skur. Det var faktisk en god idé. Et skur. Det var faktisk en god idé med skuret. Det synes jeg faktisk er en rigtig god idé, at vi bygger et skur. Det giver mening. Måske faktisk her. Ej, det skal ikke være helt oppe af hegnet. Her eller sådan noget, tænker jeg faktisk. Det tænker jeg giver rigtig god mening, at vi bygger et skur. Og det gør ikke noget, der er lidt luft til hækken, så man kan komme ind bagved og lige slå græsset. Okay. Jeg stiller lige væggene. Der er lidt udluftning bagpå. Hvad vil den nu have, jeg tager fat i? Det kan jeg simpelthen ikke lige regne ud her. Og der. Okay. Sådan der. Og skruer det fast. Så jeg glæder mig til at læse jeres kommentar med haven. Men skuret, det valg, det tager jeg lige. Det skal vi have. Det er fedt. Det er jo til opbevaring og sådan noget værktøj og sådan noget til ham herren. Ja, jeg går ud fra, det er en mand og en kone. Det kan også være to mænd selvfølgelig. To koner. Det er jo 2022. Men vi skal have et skur. Det kommer til at være rigtig godt. Ah, det er så fedt. Ah, det er så fedt. Så har man opbevaring her til ens blændeklipper og hvad man nu har. Ah, men det er så godt. Det er så fedt. Det er rigtig fedt. Det er rigtig godt. Så er der lige lidt luft her. Vi kan også godt lukke det af, hvis det er. Vi kan også godt bare lukke det af. Hvis vi vil. Vi kan jo bare sætte sådan et eller andet lækkert her. Og lige at lukke det lidt af, hvis vi vil. Prøver i hvert fald at lukke det lidt af her. Sådan der. Så har vi skur. Fedt, mand. Spa. Apropos spa. Jeg burde egentlig sætte den her computer ind. Men I kan prøve at se her maps. Det her, det er sådan en udvidelse. Luxury flipper, hvor man køber luksushus og renoverer. Men det her, det er så almindeligt. Og der er mappet så. Og der kan man så. Er det politibiler, der holder der? Okay. Men jeg ved ikke, hvor det så skal forestille, jeg er. Om jeg kan se det hus, jeg er ved at renovere. Men er det mit, det der, eller hvad? Når det er opgaver, hvor jeg skal renovere huse, eller hvad? Nej, hvor sindssygt. Nå, så det er et map, hvor jeg kan, hvor jeg får. Så hvad? Jeg får et budget på. De har et budget på 40.000. Men de har brug for hjælp til at gøre det rent, og så lave noget indretning i det. Så jeg har nogle valgmuligheder her, og så er der 7 rum i huset. Altså, det er en anden måde at tjene penge på, måske. Vildt nok. Vildt nok. Okay. Fedt. Nå, men jeg glæder mig til at læse jeres tanker omkring haven, hvad vi skal have gjort ved det. Jeg fyrer lige en enkelt opgave her med noget rengøring, fordi jeg er gået rigtig meget op i rengøring skill points, så jeg gør super hurtigt rent. Og det her, det er et job, hvor vi bare skal gøre lidt rent. Og det bliver vi nødt til, fordi prøv at se vores balance. Allerede nu er jeg på 264.000. De huse, som jeg er på udkig efter, de koster altså langt over 300.000. Så uanset hvor meget vi får pimpet det her hus, som vi er i gang med at sætte i stand, så kan vi først sælge det, når vi har et andet hus at flytte ind i. Så jeg skal have sparet op til at købe et nyt hus også. Okay, det er ulækkert det her. Der er godt nok bare kakkelakker over alt her. Det er godt nok ulækkert det her, mand. Så der må være et eller andet rede et eller andet sted, vi skal have fundet. Ej, det er ulækkert det her. Lad os bare lige få ryddet det her op, så vi kan se noget. Der ligger også simpelthen lort over det hele her. Lad os bare lige få ryddet lidt op, så vi kan se noget her. Bum, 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 bum. Okay, så hvad siger vi kakelak her? Hvor er redden henne? Hvor er I bare super klamme, altså? Kunne der være noget rede herunder, måske? Jeg ved det ikke. Det er noget med, man skal finde den der rede, de er i. Før at man sådan kan gøre det helt færdigt. Lad os lige få gjort alt det her rent. Bum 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 bum. Hurtig penge, hurtig penge, hurtig penge. Rigtig rengøringskone her. Ja, yeah. Hey, skill point.
Faster cleaning. Du kan se det meste skidt på minimappet. Ja, tak. Hvornår får jeg egentlig de der virkelig sindssyge ting, som det her. Jeg er gået op i negotiation. Det er virkelig fedt. Men jeg glæder mig så meget. Jeg har jo gjort sådan, jeg får forhøjet chance for at forhandle med 5% mere prisen. Men jeg gad fandme også godt, prøv lige at overveje det her. Jeg får 25% ekstra for at lave jobs lige nu. Jeg kan få 50% ekstra for at lave job ved næste point. Og det får jeg, efter jeg har solgt et hus mere, eller completed nogle flere jobs. Det er bare, så kan man virkelig tjene penge, hvis man lige får plus 50% jobs. Jeg synes allerede, jeg får okay penge. Prøv lige at overveje, jeg har lige tjent 7.000 på det her. Og det går bare så hurtigt, fordi jeg har den bedste mobbe. Jeg lyder bare som en rigtig ringgangskone. Jeg har den bedste mobbe, penge kan købe. Men det har jeg. Så ringgangsjob for mig, de er røvhurtige. Det her, det er bare lidt... Ringgangsjob for mig, ikke også? Røvhurtigt. Vi er faktisk næsten allerede færdige med stuen her. Der er dog lidt et kakelak-problem her. Jeg ved, om jeg skal til at fjerne... Køleskabet, er de derinde bagved, eller hvad? Det er de garanteret, for helvede. Eller hvad? Det var det. Kakelakreden, den er nu fjernet, og alt er godt. Køl. Måske står det helt ude ved kanten, eller hvad? Jeg ved det ikke. Dope, så tror jeg faktisk... wow, vi er næsten på 10.000 allerede. Hvad sker der her? Skal jeg noget hernede? Wow, okay, der er man også... hernede i... men for helvede, I har godt nok et kakelak-problem. Så klamme, mand. Men gud, der er mange kakelakker. Okay, vi er snart på 12.000. Det går hurtigt. Lorte kakelakker, mand. Dø nu med jer. Okay, så er der to kakelakredere hernede? Har du pis på mig? Er der to kakelakredere hernede? Har du pis på mig, eller hvad? Er der helt seriøst to kakelakredere hernede i kælderen? Det lyder altså helt sindssygt. Det lyder altså helt sindssygt, der rent faktisk er det. Er mode her et eller andet sted? Nå, er det heroppe? Så er der noget mo her. Jeg kan se det på minimappet jo. Nå, det var derinde. Hvor fanden er de der kakelakredere? Og jeg har ødelagt en af dem. Hvor fanden er den anden? Der er noget rødt herinde. Hvad er det? Der er ikke nogen kakelakker herinde i hvert fald. Ja? Nej. Herinde. Hvad? Jeg er altså lidt svært ved at se, hvor de der kakelakker der, de skulle gemme sig henne. Hvad? Goddammit, jeg gør nok. Ej, jeg gider da ikke til at assemble det her, mand. Glem det, pis. Det får jeg ikke penge for. Altså, der skulle være en kakelakkerede mere her, eller hvad? Jeg kan slet ikke lige få det til at give mening. Okay. Wow, er det bare lige dem her, eller hvad? Eller hvad fanden? Nej, prøv lige vent. Der er sgu da mange derinde. Hva? Der er sgu da mange her. Jeg kan bare ikke se dem på grund af... okay. Nu kan jeg se dem. Der er sygt mørkt, mand. Jeg var slet ikke til at se, de kravlede der. Det kan være, jeg har misset flere af dem. And there we go. Nå, og den her, det skal jeg faktisk, den skal jeg faktisk reparere, det får jeg penge for. Så lad os bare lige gøre det. Til den er på plads, bare lige for at være flink. Og så er jeg færdig hernede. Let's go. Lad os gå om på igen. Efter der er noget at arbejde. What, jeg har tjent 17.000 indtil videre. Jesus, man, that's some good money. Hvad skulle jeg herud? Jeg skulle fjerne trash. Og så skulle jeg vade clean dirt. Der var et sted mere, hvor der var dirt. Hvor er det henne? Det har jeg i hvert fald lige taget. Og så skal jeg mount et device.
Hvad er det for et device? Det er bruseren, eller hvad? Var bruseren i stykker? Ja. Jamen, I kan da bare få sådan en her. Sådan en lille ligegyldig bruser her. Jeg skal bare spare nogle penge i hvert fald. Ja. New skill point. Hey. At vi kan mount faster. Og sådan lidt af hvert. Handyman skill point. Okay, vi er optaget en team nu, boys and girls. Så jeg burde faktisk stoppe videoen nu. Det synes jeg er sådan. Det er der vi er, det er max. Men jeg skal lige have tjent de her penge. Vi skal også have tjent flere penge endnu. Men jeg tænker stadigvæk, at vi skal i gang med haven i næste video. Og jeg regner med, at I bare er i fuld gang med at skrive i kommentarerne, hvad jeg skal have lavet i haven. Og så kører det bare. Lad os se her. Er der dirt her, eller hvad? Jeg synes, der står, der er noget dirt i det her rum her. Jeg kan bare ikke se, hvor fanden det skulle være. Overhovedet. Skulle der være noget dirt i det her rum? Altså i det her lille rum her. Det her rum her. Eller er det det rum her ude her? Nej. Der er noget dirt i det rum her. Nå, nu er det væk. Sådan. Der var noget dirt ude i den der opgang der. Vi har lavet alt det der. Lad os se, hvad er der? Vi skal ind i det rum her. Vi skal ind i det rum her. Hvad skal der have? Okay, der er også ulækkert. Lad os bare lige hurtigt skrubbe. Fjerne. Og hvad vil de have, vi skal gøre her så? Make the bed. Nå, vi skulle simpelthen redde sengen. Hold kæft, hvor er de doven. De har simpelthen ansat mig til at redde sengen. Helt sikkert. Woop. Super fast. There we go. Og så er der noget sidste et eller andet herhenne. Og det er der. Inde i der. Got it. 31.000, mand. Kæft. Det er sindssygt. 31.000, mand. Det er eddermame gode penge, det her. Og overvej, hvis vi havde det sidste skill point, der gør sådan, at vi får 50% mere, i stedet for 25% mere. Det er jo bare vanvittigt. Det er jo bare vanvittigt, hvis vi havde så meget. Det er fandme nogle nemme penge, det her. Nemme penge. 32.000, mand. Right, jeg tror faktisk bare, vi siger complete the job. Det er mere end rigeligt. Tak skal du have. Vi har fået ryddet den godt op. Bum. Vi har fået gode penge. Og nu er vi faktisk i nærheden af 300.000 igen. Er vi ikke det? Det er tæt på i hvert fald. Så vi skal bare lige lave sådan et par jobs mere, så får vi råd til et nyt hus. Men vi skal også gøre det for at have råd til at finansiere den her have her, som skal være virkelig sindssyg. Så det er virkelig cool. Tak fordi I har set den her video, boys and girls. Vi ses i den næste.